Goddag og velkommen til Det Penge i Banken. Vi starter i Tyskland i 2. Bundesliga den her weekend, for Køln på hjemmebane tager imod Paderborn. Køln jagter den tredje plads, som kan give oprykning via playoff. Og de er inde i en rigtig god stime. De har ikke tabt den eneste af deres 12 seneste kampe i 2. Bundesliga. Og de vandt også det omvendte opgør mod Paderborn, som generelt synes at have det lidt vanskeligt mod rækkens absolut bedste hold. Dertil hører Køln i øjeblikket. Og det her ligner en hjemmekamp, som skal vindes, hvis de skal nære sig forhåbninger om at nå den tredje plads af nappen fra Kaiserslautern, hvor de kun har 3 point op til nu. Derfor satser jeg på hjemmesejr til Køln over Paderborn. Det bliver ugens beløbsmæssigt største satsning. 1,60 hos NordicBet. Så går vi videre til England. Lørdag eftermiddag er League One, hvor Swindon tager imod Walsall. Swindon ligger kun 3 point fra førstepladsen, mens Walsall ligger nummer 8. Men, et lille quizspørgsmål, hvilket hold i League One har hentet flest point af alle i 2013? Det har Walsall. De har 6 kampe i træk uden nederlag. De har kun tabt 2 af deres seneste 14, og af de 14 kampe er 10 af dem vundet. De har spillet udekamp mod 5 af de hold, som udgør top 7 i øjeblikket, og kun tabt den ene. De har blandt andet i den her serie på 6 kampe vundet ude over Doncaster, som topper rækken lige nu. Swindon har ikke været i stand til at vinde nogle af deres seneste 3 hjemmekampe. Derfor tror jeg, at Walsall de kan stille hjem med minimum 1 point. Og krydstogspillet giver hos Danske Spil odds 2,25. Sidst men ikke mindst rykker vi til Italien på søndag, hvor Atalanta er hjemmeholdt mod Pescara. Det er normalt eller stærke hjemmehold af Atalanta, de har ikke vundet nogen af deres seneste 5 hjemmekamp. Men på søndag er en hjemmekamp, som simpelthen bare skal vindes. Pescara synes helt at være stået af, de har kun fået 1 point ud af deres seneste 8 kampe. De har holdt op med at score, så er det svært at få point. Men bare fordi Atalanta ligger til at vinde, behøver det ikke nødvendigvis at blive en stor sejr. De har vundet 5 hjemmekampe i den her sæson, og alle 5 hjemmekampe er vundet med 1 overskydende mål. Derfor tror jeg, at de hiver en kneben sejr land over Pescara og spiller handicapkrydset til 3,40 hos 3,65. Det var alt for denne gang. Ha' en god weekend. Vi ses i næste uge.